God aften alle sammen. Så er vi klar til tredje del af vores Greenlight-åbning, og vi har glædet os meget til den her del også. Vi har haft en lang dag hernede med mange forskellige aktiviteter. Greenlight er jo en ny bæredygtig byevent, blandt andet. Det er også en bevægelse, det er mange forskellige ting. Men det er et eksperiment, hvor vi prøver at samle et helt bysamfund om at være med til at vise, hvordan er det egentlig, vi omsætter hele det her bæredygtighedsbegreb og FN's verdensmål til konkrete handlinger for at inspirere og hjælpe hinanden til at få sat skub i hele den bæredygtige omstilling, og i den sag også klimakrisen og den grønne omstilling. Noget af det, vi skal opleve i aften, tror jeg mange de har set frem til, det er både, det har jeg i hvert fald, det er Mogens Lykketoft, der kommer på scenen lige om lidt, og så Helle Christiansen, Østergaard Christiansen nede for Danske Commodities også. Men før det skal vi lige sige hej til Nordea, som er sponsor for den her aften. Kasper Kortsen, som er direktør for den aarhusianske afdeling. Ja, og mange tak. Ja. Ja. Og jeg har jo fået lov til sådan lige at sige lige et par ord omkring, hvad er det egentlig, vi gør i Nordea i Aarhus i den her Greenlight-uge. Fordi dengang, at du blandt andet præsenterede det, så var jeg jo ikke i tvivl om, at det her det var noget, der passede rigtig godt ind i Nordea og i Nordea Aarhus. Fordi vi spiller en vigtig rolle i den grønne omstilling som pengeinstitut. Men bare lige ganske kort, fordi at vi jo også vi er sponsor på åbningen her, men vi har også meldt os selv som omstiller. Og det betyder faktisk, at vi har lavet nogle forskellige arrangementer, som vi kører ved siden af. Og vi starter allerede i morgen kl. 10 i det her lokale, fordi der står jeg her på scenen med 170 folkeskoleelever og underviser dem i økonomi. Og det er simpelthen den her bæredygtige dannelse i uddannelse, så de kan komme godt ind i voksenlivet og have styr på deres økonomi. Så det starter vi med i morgen tidlig. Lidt senere, så hopper vi ud i vores inspirationsaften omkring vores bæredygtige portefølje, om hvordan man placerer sine penge bæredygtigt. Og det holder vi faktisk i vores helt nye regionskontor, som jo i den her uge også bliver lyst op i grønt. Så der kan I hvert fald se, hvor det er henne. Vi har jo kun boet der i 3 uger. Så det ligger på Frederiks Plads, nummer 40. Og i programmet har vi jo også inviteret Meyers Køkken til at fortælle om deres bæredygtige rejse, men også at lave en bæredygtig menu til vores gæster, der kommer. Og derudover har vi en anden omstiller, der hedder Papalap, som laver børnelegetøj i pap, som også fortæller om den rejse, de er på. Så generelt så er det jo egentlig det, der er ved hele det her Greenlight. Det kan godt være, at sagen ikke er fuldstændig fyldt i dag, men der sker jo et hav af arrangementer i byen de næste par dage. Så det er i hvert fald, hvad Nordea bidrager med til Greenlight. Ja. Tusind tak, Kasper. Og som Kasper siger, så er der et hav af aktiviteter. Der er faktisk over 100 aktiviteter, der foregår fra i dag af og helt frem til og med søndag, som byens aktører, omstillere, har været med til at lave, eller som egentlig står for. Vi står for den her dag, og det er en fornøjelse at skal byde Mogens Lykketoft velkommen på scenen jeg tror faktisk, det var maj sidste år, bød Mogens os indenfor til en snak i sin stue, hvor vi snakkede Greenlight, og blev enige om, at han skulle komme i dag. Og det er vi virkelig glade for, selvom du har siddet i 7 timer langt bestyrelsesmøde i Energinet, og det er jeg sikker på, at du kommer til at fortælle lidt om op på scenen. Så byd Mogens velkommen. Tak skal du have. Og der kom verdensmålene. Der kom verdensmålene, og jeg finder noget vand til dig. Ja. Jamen, tak for invitationen til at komme og tale lidt over
de her verdensmål og den grønne omstilling, som vi gerne skulle have meget mere fart på, end vi allerede har. Min baggrund for at engagere mig vildt i den her sag er jo blandt andet, at jeg var formand for FN's generalforsamling, da vi vedtog i september 2015 de her 17 mål for en bæredygtig verdensudvikling. Og så har jeg brugt en meget, meget stor del af min tid efterfølgende på at få alle mulige ting til at ske i forbindelse med verdensmålene og deres virkeliggørelse, ikke mindst det med, både da jeg var i FN og efterfølgende, at bringe alle mulige parter sammen om de partnerskaber, der er afgørende for, at det her kan lykkes, fordi det er ikke bare FN eller bare en national regering, eller bare et spørgsmål om lovgivning, eller bare nogle virksomheder, eller bare nogle enkelte mennesker, som forbrugere, som borgere. Det er det alt sammen, der skal spille sammen, for at det nogensinde skal lykkes at komme i nærheden af at realisere de her verdensmål. Verdensmålenes tilblivelse kan jeg sige lidt kort om. Det har I måske hørt før, men bare for ligesom at resumere. Hvordan er vi kommet til, at det skal se sådan her ud med målene for verden? Man kunne selvfølgelig have skrevet et overordnet mål, der sagde, at hvis I ikke kan finde ud af at holde fred, men udløser en atomkrig, så kan det også være lige meget. Og der har vi jo sådan været lidt i nærheden af, i hvert fald. Mange har frygtet det i forbindelse med det her vanvid, der foregår i Ukraine lige nu. Det er klart, man kunne sagtens have haft et verdensmål nummer 0, der hed fred, nedrustning. Og dermed også muligheden for at frigøre langt flere ressourcer til at virkelig gøre det andet. Men ser vi væk fra den forfærdelige risiko, som krigen, der breder sig og ikke bliver inddæmmet, som den forhåbentlig gør i Ukraine, så er verdensmålene en sammenfatning af alle de store eksistentielle udfordringer, som vi i øvrigt skal overvinde for at blive i stand til at overlevere en klode, der er til at holde ud og bo i, til vores børn og vores børnebørn. Jeg skal prøve ganske kort at give min udlægning af sammenhængen i det her. Fordi det er jo i virkeligheden en sammenfatning af meget af det, som FN har beskæftiget sig med i alle sine 77 år som verdensorganisation. Ikke bare i Sikkerhedsrådet og Generalforsamling, men i alle de underorganisationer, som FN også er, som taler for børns sag, for flygtninge, for fødevare, for forsyning, for menneskerettigheder osv. osv. Der har vi prøvet at sammenfatte i 2 omgange de her store mål for en bedre verden. Man gjorde det første gang for 22 år siden, da der i år 2000 blev vedtaget noget, der hed årtusindmålene, som i virkeligheden var meget kort kan sammenfattes til at sige, vi skal i løbet af de første 15 år af dette nye 21. århundrede halvere antallet af mennesker, som lever ekstremt fattigt for under et par dollar om dagen. Og det, der var en stor inspiration til de nye verdensmål her, det var, at det lykkedes faktisk fra 2000 til 2015 at reducere den ekstreme fattigdom fra at være så meget som 1.500 millioner mennesker, der levede så fattigt, til det kun var det halve. Det lykkedes. Og det gav selvfølgelig blod på tanden til at formulere nogle mere vidtgående mål. Men det, der var det afgørende nye, ikke at der ikke var mange, der havde erkendt det længe, men det, der var det afgørende nye, formuleret fra de forenede nationer og med tilslutning fra alle 193 medlemslande, mere eller mindre entusiastisk, men der var ikke nogen, der gik imod det. Det var den her fortælling, som i virkeligheden er en fortælling om, at ja, selvfølgelig skal vi videre og reducere, udrydde den ekstreme fattigdom i verden. Og det kunne vi håbe at gøre de næste 15 år. Men vi er nødt til at forstå, at det skal foregå af nogle andre stier, nogle andre veje, med nogle andre løsninger, end dem vi har prøvet at benytte os af de foregående nogle 70 år, eller
200 år. Vi er nødt til at forstå, at det ikke er sådan, som det blev fremstillet for godt 40 år siden, ikke mindst af Reagan og Thatcher og andre neoliberale regeringer og økonomer. Verden er uendelig rig, der er masser af ressourcer, vi kan bare bruge af dem, og det er ligegyldigt, hvordan de bliver fordelt, for der drypper altid noget ned på de fattige. Det var jo i virkeligheden filosofien i mange år. FN's verdensmål siger det modsatte. FN's verdensmål siger, nej, der er ikke ubegrænset med ressourcer. Vi kan ikke blive ved med at hugge så meget ind på klodens opslidelige værdier, natur og ressourcer, mineraler, brændstoffer, uden at det forrykker balancen for menneskelig civilisation, uden at vi voldsomt forandrer også det klima, der er omkring os. Og derfor bliver vi nødt til at forene kampen mod fattigdom med en langt stærkere indsats for klima, miljø, bæredygtighed i det hele taget, og vi bliver nødt til at forene den med en langt stærkere indsats for at fordele de goder, der nu engang er, mere retfærdigt. Det er blevet mere påtrængende. Det bliver selvfølgelig mere påtrængende, når man forstår, at der ikke er ubegrænset af det. Og derfor er der et meget centralt mål midt i her, der også hedder mindre ulighed. Fordi den der forestilling om, at det var ligegyldigt, hvordan man fordelte, er jo blevet modbevist. Vi har jo set, hvordan der i de sidste over 40 år er sket godt nok udryddet noget ekstrem fattigdom i den ene ende, men der er ophobet enorme formuer og indkomster hos meget, meget få mennesker i toppen af den her verden. Der er nogen, der siger, at det er så grotesk, at der i virkeligheden er nogle snese af dollarmilliardærer, der ejer lige så meget af verdens rigdom som den fattigste halvdel af menneskeheden. Det er vitterligt, at i Amerikas Forenede Stater, der har den ene rigeste procent af befolkningen hamstret hele fremgangen i nationens velstand de sidste 40-20 år. Og vi kender selvfølgelig eksemplerne på de få store IT-milliardærer osv., og Amazon og alle de der navne kender I, hvor der er også her under covid-krisen, hvor uligheden igen begyndte at vokse, flere 100 millioner igen faldt ned under den der fattigdomsgrænse, der steg deres andel af verdens rigdom endnu mere. Så det er et meget, på mange måder, radikalt program, i ordets egentlige forstand, radikalt, revolutionerende program for verdens fremtid, som man har prøvet at opstille, og mærkværdigvis i enighed mellem verdens lande. At der er nogen, der ikke lever op til det, det er åbenbart, men det var i sig selv et fremskridt at få det formuleret. Og jeg skal prøve meget kort lige at sige, hvordan jeg ser sammenhængen i de her ting. Hvorfor er det lige de 17 verdensmål? Jo, det er klart, det første, det er fortsættelsen af kampen mod fattigdom. Det er også sådan, at hvis man udrydder de meget store uligheder, den ekstreme fattigdom, så har man automatisk meget bedre mulighed for at udrydde sult, levere sundhed, trivsel til alle mennesker, sørge for, at mange flere, eller helst alle, får en ordentlig uddannelse. Og vi ved også, at uddannelse er afgørende for, at mennesker kan udfolde deres talenter og ressourcer, og at samfund kan blive rige. Vi ved også, at det med ligestilling mellem kønnene er ekstremt vigtigt, fordi uligheden mellem mulighederne for mænd og kvinder, drenge og piger, i verden som helhed er så stor, at hvis vi med et knæp skulle løfte hunkønnet op til hankønnet vilkår, så vil verden være 25% rigere. Ja, godt forstå, I klapper. Klap noget varmt. Der er meget mere varme at få på den her måde. Men det er jo så essentielt,
Vi synes det måske ikke, det er helt så vigtigt i Danmark. Vi er jo kommet langt stykker og så videre i den her del af verden. Men hvis vi ser på verden som helhed, så er forskellen i, hvor mange kvinder og piger, der sulter, der ikke får ordentlig sundhedstjeneste, der ikke får ordentlig uddannelse i forhold til, hvor mange mænd og drenge, der gør det, enorm. Og derfor er det at få ligestilling, lige muligheder mellem mænd og kvinder, piger og drenge, en afgørende del af verdensmålene. Så er det interessant nok, det er sådan, at når man snakker rent vand og sanitet som et særligt verdensmål, så er der en god grund til det. For det første kan man sige, at vand er selvfølgelig et grundvilkår for menneskers liv. Der skal være vand nok, der skal være rent vand nok. Og selvom vi er stolte af, at vi har forbedret helbredstilstanden i den her verden enormt i min levetid, så meget, så menneskeheden faktisk lever mere end 20 år længere på jorden, end de gjorde, da jeg blev født. Det er også længe siden, men det var i 1946. Men der er det sådan, at vi har udryddet de fleste af de der epidemiske sygdomme, som slog mennesker ihjel meget tidligt. Vi er kommet meget langt med sundhedsindsats, også i fattige lande. Men den største dræber er ikke covid. Heller ikke, da det var værst. Slet ikke. Også fordi vi gjorde så meget for at undgå det. Den største dræber er manglende adgang til rent vand og et vandskyllet toilet. Og derfor er det et essentielt verdensmål. Og det kobler så lige ind til det, som i virkeligheden er det mest hastende. Man kan ikke sige det vigtigste, de er alle sammen vigtige, men det mest hastende af alle målene, klimaindsatsen. Fordi, hvad er det med klimaindsatsen? Vi har talt så meget om det. Kan det siges meget kort? Ja, det synes jeg, det kan. Det kan siges sådan, at det lykkedes os i de foregående 200 år kun at løfte klodens temperatur med godt en grad. Men vi kan allerede se, at det, sådan som det har fordelt sig over jorden, og især ramt med voldsommere vejr i varme lande, med nedsmeltning af isen på polerne, at så er der allerede store skader i nye naturkatastrofer ved en godt og vel grads stigning i den globale gennemsnitstemperatur. Og vi ved også, at hvis vi fortsætter, som vi plejer, så går der ikke 200 år, der går ikke 75 år. Det bliver i mine børnebørns voksne alder, at vi kan komme op på 2,2-3,3 grader og komme derhen til, hvor klimaforandringerne er så voldsomme, så hundredvis af millioner af mennesker bliver flygtninge, skal flytte et andet sted hen, hvor de bor og skabe nye konflikter, fordi vandstanden stiger i havene, gør store byer ubeboelige, store landbrugsområder ubeboelige, fordi gletsjerne smelter ned, der hvor det ferske vand til 1 milliard mennesker i dag kommer fra, og vi ser ørkenerne sprede sig. Det er klimaforandringens ultimative perspektiv, og der kommer jo næsten hvert andet øjeblik en ny rapport fra næsten enig videnskabssamfund, der siger, hvis ikke I handler nu, så kan I ikke nå at undgå det. Derfor er klimaet det, der haster vist. Og det, der så bliver det store spørgsmål, det er, kan vi overhovedet nå at reagere på klimaet? Vi fik i det år, også hvor jeg var formand for FN's generalforsamling, ikke bare vedtaget de 17 verdensmål, men vi fik også en klimaaftale i Paris, som er det hidtil mest ambitiøse forsøg på, at verdens lande forpligter sig til at stabilisere klimaet på højst 2 grader over gamle dage, og i hvert fald helst kun 1,5 grad. Og om vi kan nå det, det er et spørgsmål, der står op i luften, fordi det kræver enorm hurtig handling. Der er ingen tvivl om, at vi har muligheden for at gøre det. Vi skal i virkeligheden gøre 2-3 små ting. Vi skal omstille os, uanset at vi skal bruge meget mere elektrisk energi. Så skal vi i god tid inden 2050 sørge for at holde op med at bruge kul, olie og gas
og erstatte det især med vedvarende energikilder. Vi skal lære at recirkulere ressourcer, udvikle alle de nye teknologier, der skal til, at vi kan genbruge det allermeste af de materialer, vi i dag smider væk. Og vi skal yde en meget, meget stærkere indsats for at redde naturen fra at blive overtaget af mennesker og udnyttet af mennesker på en klimaforandrende måde. Det handler om alle mulige form for naturbeskyttelse, men det handler jo ikke mindst om fælde færre træer, ikke mindst tropiske regnskov, og plante mange flere træer, end dem man fælder. Fordi det suger CO2'en op og bremser den globale opvarmning, som er det her dramatiske motor for klimaforandringen. Atmosfærens opvarmning ved CO2 og andre drivhusgasser. Hvis vi bare gør de 3 små ting, så skal det nok gå alt sammen. Men det er jo nemt nok at se, at det kræver en ganske stor omstilling. Så er der ligesom fæset en ny erkendelse ind på lystavlen efter Putins vanvittige angreb på Ukraine, nemlig at det her ikke kun er et eksistentielt problem som klimaforandring, men det er også nødvendigt at gøre sig uafhængig af fossile brændstoffer, af olie, kul og gas, for ikke at være i lommen på despoter, hvad enten de bor i Moskva eller i Saudi-Arabien eller andre sjove steder. Derfor håber og tror jeg, at en nyttig konsekvens af en forfærdende katastrofe bliver, at grønne omstilling får et ekstra skub fremad. Men det er jo ikke noget, man gør med et knip. Det handler jo om, at høste solvarme, vindkraft i enorme mængder. Og det kræver enorme investeringer, men kan også bringe os derhen, hvor vi faktisk kan få meget mere energi og få den billigere. For der er jo ubegrænset med vind- og solenergi, hvis man anvender den rigtigt. Og det vi står med, når vi kigger på Danmark, og det er jo det, som jeg så også arbejder med som formand i Energinet, som jo er det danske statssystem til at transmittere el og gas, det er, hvordan kan vi understøtte en meget hurtig udbygning af de vedvarende energikilder. Det er sådan set ret nemt med sol. Det er ret nemt med sol i den forstand, at det er ret villigt og hurtigt at stille det op, men der skal sådan set nok blive en hel del konflikter om, hvor folk synes, de skal stå henne, de der solceller. Det er en ting. Men det store i det her, det er vindenergi, og det er vindenergi til havs. Det I skal se for jer, hvis vi skal være med til at løse det her problem med omstillingen væk fra de fossile brændstoffer. Det er hundredvis af flere hundrede meter høje vindmøller, der står i Østersøen og Vesterhavet. Kæmpemæssige maskiner. Og et perspektiv, der også, hvis man tænker dansk økonomi, beskæftigelse, sagtens kan betyde, at vi kan tjene flere penge om 30-40 år på at indvinde vindenergi i Nordsøen, end vi nogensinde gjorde på at indvinde olie og gas samme sted. Danmark har ualmindeligt gode betingelser, både fordi vi er langt fremme med den der teknologi, og fordi vi har nogle af de bedste steder at stille sådan nogen op. Så har vi vældige muligheder for faktisk at levere et væsentligt bidrag. Ikke bare til os selv, for vi kan meget hurtigt elektrificere Danmark med vedvarende energi i virkeligheden, men vi kan også yde en stor bidrag til resten af Europas mulighed for at gøre det. Men elektrificering, der bliver grøn, er jo ikke kun at skifte bilparken ud. Det kommer sikkert til at gå hurtigere, end vi har tur at håbe. Det er ikke kun at lave fjernvarme og stille varmepumper op der, hvor man ikke har fjernvarme, og i de virksomheder, der i dag bruger gas,
Alt det kan der komme meget langt med, men der er en masse, det er jo indlysende, som man ikke bare lige kan løse på den måde. Vi skal i gang med en fantastisk spændende proces om at forvandle vand til ilt, det er en ting, men især til brint, ved hjælp af grøn energi. Og bruge brint som grundstoffet til de brændsler, der skal puttes i skibene på havet, i flyvemaskinerne i luften og i de tunge køretøjer, der ikke kan have et batteri, der er stort nok til at køre frem og tilbage til Spanien. Brændstoffer, som ikke udstøder CO2. Brændstoffer, som gør, at vi kan yde et bidrag til den grønne omstilling. Og det, som er meget, meget spændende at følge nu, det er interessen for at lave grøn brint. Interessen for at lave det, man kalder Power to X, altså ved hjælp af brint forvandle nogle kemiske sammensætninger til noget, der kan hældes på skibe, fly og lastbiler. Den er meget, meget stor. Og der er ingen tvivl om, at hvis vi skal igennem en mellemfase, hvor vi på grund af international uro får drevet de sorte energipriser højt op, ja, så bidrager det faktisk også til at gøre det mere rentabelt og få investeret i den her omstilling. Så der er håb, men det haster umådeligt meget. Og man kan sige, at vi kan jo ikke i Danmark nødvendigvis redde verden ved at være førende. Vi skal være førende. Det skal vi også være, fordi Danmark har i hele sin industrialder gennem 100 år i høj grad levet af at gøre salgbare i hele verden gode produkter, som blev grebet af danske virksomheder at producere, fordi der var politiske beslutninger om at lave forandringer til gavn for den danske befolkning. Da vi vedtog, at vi skulle have en ordentlig og gratis sundhedspleje, så blev vi førende land på medicin, vi kunne sælge i resten af verden. Alt mulig sundhedsteknologi. Danmarks rigeste virksomhed er Novo. Den er resultat af vældig gode indsatser fra rigtig mange ledere og medarbejdere, men det er også resultatet af politiske beslutninger om at skabe ordentlige sundhedsvilkår. Når Danmark er ledende på vindmøllerne i dag, er det resultatet af, at vi var nogen, der for 20 og 30 år siden insisterede på at fremme en grøn omstilling af energiforsyningen. Så vi kan leve af det, og vi kan levere løsninger til andre lande, som også har brug for de løsninger, hvis vi er villige til at holde et højt tempo i vores egen omstilling. Der er mange, der er bange for, at hvis vi går for hurtigt frem, så er der virksomheder, der falder væk, og det er der muligvis nok, men der kommer mange, mange flere andre, bedre, mere varige job ud af at være på forkant med den her omstilling. Men det er også klart, at det her med den store bæredygtige omstilling, den store klimaløsning i denne verden, lykkes jo kun, hvis det også bliver et fælles projekt i Europa. Det er der af alle mulige grunde bedre udsigter til nu end meget længe. Kommissionen har allerede lagt et vældigt forslag frem, der hedder Fit for 55, altså det, fordi man taler i Europa som helhed, i EU som helhed, om 55% reduktion af CO2-udslippet i 2030. Altså mindre end Danmark har sat sig for, men meget stor omstilling, for eksempel for et land som Tyskland. Europa skal gå sammen. Det var også let det for Danmark at holde en førerposition, hvis Europa har højere ambitioner. Og vi skal have USA med. Der er gode takter med Biden. Vi må håbe, at det ikke er den anden, der kommer tilbage. Og Kina. Et af de mange foredragstemaer i den her tid er, at det kan godt være, at der er meget i vejen med Kina. Det er jeg fuldstændig enig i. Men der er en ting, der er helt sikkert. Vi vil hverken være i stand til at bevare fred, god økonomi og klimaløsning i den her verden, hvis ikke det sker i et samspil, hvor USA og Europa erkender, at vi har flere fælles interesser på menneskehedens vegne,
end vi har interessemodsætninger. Og det jeg oplevede allerede i Paris for de der snart 7 år siden, det var jo, at når man kunne blive enige om den her mest vidtgående løsning, hidtil mest vidtgående løsning på klimaindsats, så var det netop fordi, det var det øjeblik i den nyere verdenshistorie, hvor USA med Obama og Kina på den anden side gik sammen og bankede alle kvævlanderne på plads fra Saudi-Arabien til Venezuela, som gerne ville blive ved med at leve af olie i lang tid. Så det er selvfølgelig en stor global ligning i det her. Men, og man siger, godt, det kan vi ikke tænke, så godt, det er jo hurtigt nok og sådan noget. Der er nok lige i dette øjeblik igen, ligesom der var i 2015, både i USA, Kina og Europa, en fælles forståelse hos de ledende om, at det skal vi gøre meget mere ved. Men det, som er endnu meget vigtigere, er i virkeligheden, det, som jeg oplevede på klimamødet i Glasgow i november. Der blev skrevet nogle nye tekster, og det var lidt besværligt som sædvanligt med alle de der regeringer, skulle være enige om, hvad for nogle ambitioner vi havde. Det gentager sig hvert år, hver 5. år, en meget større og sætte op end de andre år. Men det positive, det afgørende positive ved Glasgow-mødet var det massive fremmøde af virksomheder, der havde løsninger på klimaomstillingen. Der havde mod på at gå ind i det. Der kunne se, at de kunne tjene penge på at gøre det. De kunne ikke bare gøre noget for menneskehedens overlevelse. De kunne også leve godt af det. Altså de mest fornuftige, fremsynede, progressive ledere af virksomheder i denne verden forstår jo, at hvis ikke man tager del i den grønne omstilling, så er der ikke rigtig noget at tjene på om 10, 20 og 30 år. Den bevægelse, tror jeg er helt afgørende for, at vi får flyttet noget. Således sagt, så vil jeg lige gå videre her med linjen. Bæredygtig energi, det er det, jeg har talt om selvfølgelig. Anstændige job og økonomisk vækst. Nogen siger, kan man overhovedet have økonomisk vækst, hvis man skal løse det her problem med bæredygtighed og klima? Og det er klart, det kan man på de der 3 betingelser, jeg nævnte indledningsvis, om væk med fossile brændstoffer, cirkulær økonomi, meget større omsorg for naturen. Det bliver ikke den økonomiske vækst, vi er vant til. Den bliver måske lavere, den bliver i hvert fald anderledes. Men økonomisk vækst er jo mange ting. Der er sådan set ikke noget klimaproblem i at ansætte flere til at undervise folk, passe børn ordentligt, eller pleje de syge. Det er ikke et klimaproblem. Men det er klart, at hvis vi vil hamstre ubegrænset af verdens materielle ressourcer, så har vi et problem. Så vi får økonomisk vækst, men det bliver en anden slags vækst. Vi er nødt til at have økonomisk vækst for at kunne løfte alle de der urfattige mennesker op til en anstændig levestandard. Og det vil kræve de der enorme forskningsindsatser. Man kan jo sige, at vi ved meget om, hvad der skal til grundlæggende, men det er jo kun halvdelen af de værktøjer, vi skal bruge for at gennemføre den grønne omstilling, som er fuldt udviklet, opfundet og markedsført endnu. Og derfor er en af forudsætningerne for, at det her kan lykkes i Danmark som andre steder, et nært og godt samarbejde mellem erhvervsliv og regering om at støtte innovationen, forskningen, udviklingen af de grønne løsninger. Og der er selvfølgelig en vældig investering i en anden infrastruktur på energiforsyning, men også på byplanlægning i det hele taget, trafikmønster osv. Og det er noget, der i meget høj grad skal bæres igennem ude i lokalsamfundene, i byerne, i kommunerne. Det er noget, der handler om, hvordan køber de ind i hele den offentlige sektor, ja, også i den private. Understøtter det den bæredygtige løsninger. Det er noget, der handler om, at det at redde energiproblemet er jo ikke bare et spørgsmål om at producere ny og meget mere vedvarende energi. Det er også et spørgsmål om at spare på energi. Det er bygningsindretninger, måden vi bygger på, måden vi renoverer på, og så videre. Og så kan man sige, mål 12, ansvarlig forbrug og produktion, det ved vi også alle sammen. Det handler om, hvad vi især kan gøre som borger, forbruger, investor, virksomhedsejer,
for at ændre vores måde at spise, vores måde at købe tøj, vores måde at transportere os og meget andet. Fødevare er et særligt meget veldefineret problem. Det er både, hvad vi spiser, og hvor meget vi smider væk. En tredjedel af verdens fødevareproduktion går tabt på vejen fra marken eller havet, hvor fødevarene bliver skabt, og frem til og forbi os som forbrugere. Det er selvfølgelig kun en mindre andel, vi direkte smider væk. Men indsatsen for at konservere, opbevare, viderebringe og undgå madspild er en vældig del af den bæredygtige løsning, som vi alle sammen kan bidrage til. Og så skal man jo efter min mening ikke være fanatisk vegetar, men man skal bare være klar over, at der er meget, meget stor forskel på, hvor meget klimagas man bidrager til, hvis man spiser en stor bøf i stedet for et lille stykke kylling, eller hvis man helt lader være med at spise kød. Og jeg tror, vi alle sammen er ved at forstå noget af det der. Vi er også ved at forstå noget af vores nogle gange lidt hektiske forbrug af forskellige tøjer osv. Men hele den der mentale omstilling kan jo også drives frem ved politisk indsats. Det er det, de grønne afgifter handler om. De grønne afgifter handler om, at det skal blive mere og mere indlysende, at det bæredygtige valg, når man forbruger og når man investerer, bliver billigere, og det ikke bæredygtige valg bliver dyrere. Vi skal bruge markedsmekanismerne til at drive den erkendelse længere frem, som mange af os selvfølgelig allerede har og allerede handler efter, selvom vi ikke har gennemført tilstrækkeligt mange grønne afgifter endnu. Og så skal man selvfølgelig også sørge for, og det gælder jo i forhold til klimaomstillingen, det gælder i forhold til det, der falder ned over os nu som konsekvens af krigen i Ukraine osv., at hvis regningen for det hele rammer manden eller konen, der bor langt uden for byen, skal køre i bil ind, fordi der ikke er offentlig transport, for at have et lavt lønnet arbejde, og i øvrigt ikke har råd til at købe en elbil, så skal vi nok få unødigt mange modstandere imod den grønne omstilling. Og derfor skal vi gøre os umage for at få de regninger, der helt vitterligt kommer ud af det her, fordelt også socialt ordentligt. Det siger jeg ikke bare, fordi jeg er socialdemokrat. Det siger jeg også, fordi jeg synes, sådan en øvrigt udmærket mand som præsident Macron i Frankrig har jo demonstreret for sig selv, hvad der sker, hvis man bare sender de der regninger ud uden og sørge for, at dem, der har mindst, ikke bliver ramt af det. Så er vi tilbage igen ved mål 10 om uligheden. Så skal jeg bare sige til sidst, at de her mål, der står jo så klimaindsatsen, den har talt meget om. Der står livet i havet og livet på land, og man kan sige, at de forandringer, skader, der sker på naturen, i havet og på land, er selvfølgelig ikke kun forårsaget af klimaforandring, men i høj grad af klimaforandring. Men de er også forårsaget af, for havenes vedkommende, hvilke umådelige milliarder af tons plastik, der er blevet smidt ud i verdenshaven de senere årtier. Og når vi snakker livet på land, forårsaget af den stadige bevægelse af mennesker, der bevæger sig, der breder sig med større og større effektivitet over både byarealer og opdyrkede landbrugsarealer. Det er vi nødt til at indskrænke på. Det betyder, at vi skal bo i meget høj grad endnu mere oven på hinanden i nogle byer, for ikke at fylde for meget i naturen. Og det betyder, at vi skal være meget mere varsomme med, hvordan vi behandler naturen og hvordan vi dyrker den. Alt det der er rigtig mange mellemregninger i. Og man kan spørge sig selv, hvorfor er det egentlig, det er blevet sådan? Og svaret, som jeg egentlig plejer at sige fra starten, det er jo meget enkelt. Siden den dag i januar 1946, da jeg blev født, der er vi blevet 3 gange så mange mennesker, og vi forbruger 10 gange så meget af ressourcerne i verden hvert år, som vi gjorde dengang. Vi påvirker atmosfæren 10 gange så meget, som vi gjorde dengang, og det forandrer altså levevilkårene på en meget dramatisk, hastig
måde, hvis ikke vi gennemfører en bæredygtig omstilling. Og det kræver så også, at fattige lande får hjælp til at trække sig ind i en klimaomstilling. Derfor står der noget om fred, retfærdighed og stærke institutioner i mål 16. Og nogen vil så sige, at det er også et problem, de har så mange børn i de fattige lande, og der er svaret jo, det er da et problem. Det plejer man at løse, hvis man faktisk gennemfører en velfærdsudvikling, som den verdensmålene repræsenterer. Det skal vi hjælpe dem med. Men fordi de steder i verden, hvor man stadigvæk får mange børn, det er ikke Kina, det er knap nok Indien, det er ikke Iran, det er ikke Mexico, det er ikke det meste af Latinamerika. Det er de fattigste dele af Afrika og nord og syd for Sahara, hvor der er mange børn. Og det er jo ligesom det var i mine oldeforældres tid. Hvis man lever i et samfund, der er fattigt, ikke har nogen social forsorg, ikke er sikker på, at børnene overlever, så er antallet af overlevende børn den eneste alderdomsforsikring. Og hvis ikke man forvandler de samfund i retning af den måde, vi har indrettet os på, så vil man nok ikke få begrænset børnetallene, for man kan ikke diktere det. Men vi ved, at der, hvor man er på vej, der sker det allerede. Så det er ikke antallet af mennesker, der i sig selv er problemet, også fordi der skal jo altså en 20-30 tanzanianere til at have så tungt et fodaftryk på verdens ressourcer, som hver enkelt af os her har. Skal man lige huske. Men selvfølgelig er befolkningsproblemet en udfordring, og det er det sådan set for mig bare en ekstra påmindelse om, hvor vigtigt det er hurtigt at gennemføre verdensmålene. Fordi så kommer det af sig selv, at folk vil have færre børn og have bedre mulighed for at give dem en værdig tilværelse. Alt det her kræver handling. Det startede jeg også med at sige. Partnerskaber. FN definerer dagsordenen. FN har ikke magt til at gennemføre den. Det er landene, der skal gennemføre den. Det er sammenslutninger af lande som EU, ikke mindst, der skal være rammen om det. Det er lovgivning, det er tilskyndelser, det er afgifter, det er adfærdsændringer, det er virksomheder, det er civilsamfund. Det er hver enkelt af os, både som forbruger og som borger. Som den borger, der siger til vores politikere, det kan godt være, at I er bange. Det er der stadigvæk nogen, der er lidt, selvom det går bedre med den grønne forståelse. Er I bange for, at hvis vi går for hurtigt frem, så er der nogen, der ikke kan følge med. I skal forstå, at vi er så mange, der har forstået, hvordan det her hænger sammen. Så der er ikke nogen modsætning mellem at redde næste generation og vinde næste valg. Det er dem, der ikke vil vinde næste valg. Dem, der ikke vil redde næste generation, der ikke får lov til at vinde næste valg. Hvis den forståelse er stærk nok med bidrag fra alle os, der er her, så skal vi nok få tempoet op i den grønne omstilling. Og det vil for Danmark være vidunderligt og være førende. Det vil også give gode job, som sagt. Men det vil også være vidunderligt, hvis Danmark kan blive et af de lande, der virkelig bidrager til resten af verden med de løsninger, som findes på en bæredygtig fremtid. Det var det, jeg ville prøve at nå at sige, og så havde jeg også lovet, eller jeg havde lovet mig selv, jeg havde frie hænder, men jeg havde lovet at være til rådighed, hvis der var nogen, der ville spørge om noget, inden jeg gik igen. Okay. Tusind tak, Mogens. Jeg siger en hånd. Ja. Ja. Der er jo ikke så mange, der er i den situation. Det ville måske være udmærket over flere, og det er ikke sikkert, det er nødvendigt at tvinge de få, der gerne vil løse det på den måde. Men faktisk ville det være vanvittigt godt, hvis kommunerne var i stand til at udrulle fjernvarme, så vi ikke alle sammen for at blive fri for at bruge gas eller olie, skulle anskaffe os en varmepumpe. Så det vender flere veje, det du siger der.
Altså, jeg er mest på det hold, der er utålmodig med, at kommunerne ikke for længst har sagt, at de vil udbygge fjernvarme. Den kommer rullende her, og den ikke først i 2030, men i 2025. Fordi vi får jo i øvrigt, det er en anden ting, der er grund til at fremhæve i den her forbindelse, vi får jo rasende, når de begynder at lave brint af grøn strøm, så får vi masser af overskudsenergi, varme. Og et af de projekter, der ser ud til at starte over i Esbjerg i løbet af næste år her, som vil netop lave sådan nogle grønne brændstoffer, de vil producere så meget spildvarme, så de kan varme en tredjedel af Esbjerg op. Det er jo vanvittigt smart. Hvad for noget af det? Ja, altså, ideen med det, man kalder Power to X, altså brintbaserede brændstoffer, det er jo netop noget, der kan hældes på flasker, han har sagt. Og det er jo derfor, det er meget mere anvendeligt til at også at blive hældt på flyvemaskiner og skibe og sådan noget. Det er derfor, den der indirekte elektrificering er en meget, meget vigtig komponent i, hvis man skal helt igennem med at blive uafhængig af fossile brændstoffer. Ja. Jamen, der er jo mange tanker om det, selvfølgelig. Og man kan jo sige én ting. Med Putin pusten os i ryggen, og behovet for en hurtig grøn omstilling, der er det måske ikke så klogt ligefrem at lukke nogle kernekraftværker, der ikke er nedslidt endnu. Altså det har tyskerne jo så af politisk grund besluttet at gøre, men det er jo nok ikke noget, der gør det nemmere for dem at blive fri for russisk gas hurtigt. Men om A-kraft bliver en del af fremtidens løsning, er der stor meningsforskel på. A-kraft bliver ikke, efter min bedste overbevisning, nogen del af en hurtig klimaløsning. Det tager for lang tid, det er for dyrt, men det er muligt nok, at vi i anden omgang får nogle nye, affaldsmæssigt mindre farlige teknologier til A-kraft, og at det vil spille en rolle i mine børnebørns voksenalder. Det kan godt være. Men det bliver ikke noget stort substantielt bidrag til en hurtig indsats for at redde klimaet. Men jeg er ikke fanatisk modstander af det, især ikke når man hører om nye og mindre farlige teknologier. Nogen mener, at man kan bruge affald fra de gamle atomkraftværker som brændstof til nogle nye og små og decentrale, og det kan være, at man kan komme hen til, at mange skibe kan køre på en lille atommotor. Det er der jo ubåde, der gør i forvejen osv. Alt det der er tænkeligt, men man skal bare gøre sig klart, at det kommer ikke til at vægte særlig meget de næste 30 år. De næste 30 år, vi skal have den store omstilling. Ja. Er der flere spørgsmål til Mogens? Jeg tror, der er klaprende tænder og sådan noget. Jeg giver ham en stor hånd. Og tusind tak, Mogens. Ja, tak. Der er en lille ting til toget hjem. Det var dejligt. Ja. Tak skal du have. Velbekomme. FN's verdensmål, det er en stor dagsorden, og vi er alle sammen en del af den, hvad end vi vil eller her. Og herfra skal vi byde velkommen til Helle Østergaard Christiansen fra Danske Commodities, en lille hemmelig virksomhed i Aarhus, som alligevel er verdenskendt. Vi har glædet os til også at få stafetten og give den videre til dig for dit oplæg. Det er noget omkring fra oliegiganter til klimaaktivister. Hvem skal bane vejen for mere vedvarende energi? Og det er jo et stort spørgsmål. Ja, kan I høre mig? Så velkommen til dig, Helle. Tak for det. Jeg håber, I kan holde varmen lige en halv time nu. Jeg ved, der er koldt herinde. Vi er jo i kamp med en fodboldkamp i aften, men jeg kan forstå, at det står 3-0 til Danmark, og Christian Eriksen har scoret, så alt er godt på den bane.
I dag, der vil jeg simpelthen også snakke om den grønne omstilling. Og det har jeg glædet mig til, fordi energidebatten den er mere vigtig end nogensinde. Vi skal sætte skub på udviklingen af den vedvarende energi, både så vi kan blive fri for gas hurtigst muligt, men også så at vi kan få en bæredygtig fremtid på den lange bane. Og jeg vil begynde med det her oplæg med at vise jer 2 billeder. Og så vil jeg godt have jer til at tænke over, hvad de 2 billeder har til fælles. Det første, det kommer her. Jeg tror alle sammen, vi ved, hvem det er, vi taler om her. Og det næste, det kommer her. Det kunne være et hvilket som helst stort olieselskab, der borer efter olie. Så hvad er de 2 til fælles? Helten og skurken. De bliver ofte fremstillet som hinandens modsætninger. I august 2015, der begyndte den 15-årige Greta Thunberg at bruge sin skoledage uden for den svenske rigsdag, hvor hun demonstrerede mod klimaforandringer. Snart fulgte andre studerende efter hendes eksempel, og de organiserede skolestrejker og klimastrejker. Og for de studerende, der lykkedes det for dem at gøre noget, som det ikke var lykkedes for nogen før. De startede en verdensomspændende bevægelse. Det satte klima på dagsordenen, og det var både over for den brede befolkning, det var over for beslutningstagere, og det var over for virksomheder, der alle pludselig talte med én stemme. Der skal ske forandringer nu. Og det er den ene side af klimadebatten. Og så har vi den anden side, de store energiselskaber, der borer efter olie for at imødekomme verdens behov for fossile brændstoffer. Og det her, det er jo faktisk selve billedet på det, vi gerne vil lægge bag os. Så hvad har Greta Thunberg og de store energiselskaber til fælles? De har det til fælles, at vi har brug for begge dele, hvis vi skal lykkes med den grønne omstilling. Som sagt, så vil jeg i dag fortælle lidt om rejsen fra konventionelle energiformer, og her mener jeg olie og gas og kul, til en mere grøn fremtid. Og jeg kan lige så godt sige det, som det er. Det er en rejse, der er langt, langt mere kompliceret, end at vi blot bygger nogle flere vindmøller og solanlæg. Når det kommer til den grønne omstilling, så står vi over for en lang række komplekse problemstillinger her i verden og nogle svære valg. Men den gode nyhed er jo selvfølgelig, at selv komplekse problemstillinger kan løses. Og jeg vil gerne give jer et indblik i, hvordan fri handel med energi har en stor del for at løse den her problemstilling. Og jeg vil selvfølgelig tage udgangspunkt i Danske Commodities, hvor jeg sidder som administrerende direktør. Hvis jeg lige skulle sige en lille smule om Danske Commodities, så holder vi faktisk til her i hjertet af Aarhus. Men vi er Europas største energihandelhus. Vi handler på alle europæiske markeder. Vi har kontorer i USA, vi har kontorer i Brasilien, vi har kontorer i Singapore, vi handler i Australien. Og vi handler med el, gas og grønne certifikater. Vi handler på engrosmarkederne, så det vil sige, at vi handler imellem energien bliver produceret, og indtil det kommer ud til forsyningsselskaberne. Vi har ikke noget med forbrugere at gøre. Så det er ikke os, der ringer til jeres mor og prøver at overbevise hende om, at hun skal have nyt elselskab. Det lader vi andre om. Men inden for det spænd, der kan energi, ligesom alle andre varer, blive købt og solgt flere gange. Det bliver faktisk købt og solgt indtil 5 minutter før det når ud i jeres stikkontakter og bliver brugt i jeres kaffemaskiner og jeres lamper. Jeg vil prøve at give et lidt forenklet eksempel på, hvad der foregår. Men det er faktisk sådan i dag, at når vinden blæser rigtig meget, så har vi faktisk så mange vindmøller i Danmark, at vi producerer mere energi, end vi kan bruge. Det betyder, at produktionen er større end efterspørgselen, og så kommer markedsmekanismerne ind. Prisen falder på energi, og den kan falde rigtig meget i sådan en situation.
Hvis I så forestiller jer samtidig, at det er rigtig varmt i Italien, så sker der det i Italien, at de tænder for deres aircondition på deres kontorer, i deres huse, i deres forretninger, i deres industrier. I Italien der har de ikke særlig meget vindenergi. Så for at producere til alle de her airconditionsanlæg, så starter de deres gasværker og deres kulværker for at producere strøm. Det vi så gør i Danske Commodities, det er, at vi bringer strømmen fra Danmark til Italien, så de kan bruge vores vedvarende energi i Italien, når vi har for meget af den, og de kan slukke deres gasværker. Det betyder også, at vindmøllerne i Danmark kan blive ved med at snurre. Fordi det er faktisk sådan, at elnettene i Europa, hvis de ikke var forbundet, hvis vi ikke havde fri handel, så ville vindmøllerne blive nødt til at blive slukket i Danmark, fordi vi kan ikke lagre el effektivt. Og det er en vigtig pointe til senere. Vi kan simpelthen ikke lagre energi i store mængder i dag. Så hvis vi ikke kunne sælge ud over Danmarks grænser, så kunne vi ikke udnytte den fulde kapacitet af den grønne energi. Jeg har sådan en lille værdikæde med over energiværdikæden. Helt ude til venstre, der kan I se energien, hvor det bliver produceret. Det kan være vindmøller, solaranlæg, det kunne være et atomkraftværk, det kunne være et gasfyret powerplant, og så har vi forbrugerne herude til højre. Og så her i midten, det er der, hvor vi opererer. Nederst, der har vi den fysiske del, og øverst, der har vi den kommercielle del. Hvis vi skal tage den fysiske del først, det er faktisk sådan, at selvom du ikke kan hælde strøm i hænderne, så skal det transporteres igennem forskellige elnet, og elnettene skal være i balance hele tiden. Så input skal være lige med output. Og det er det, man kalder TSO'er. Og i Danmark er TSO'en Energinet, som vi lige har haft en repræsentant for. Den øverste del af værdikæden, det er den kommercielle del. Og det er der, hvor strøm og gas det kan blive handlet frem og tilbage flere gange. Det er der, hvor at producenterne sælger deres energi, og det er der, hvor forsyningsselskaberne køber deres energi, som til sidst så leverer til slutbrugerne. Både producenter og forsyningsselskaber har adgang til børserne, men det har et selskab som Danske Commodities også. Og forsyningsselskaber og producenter, de kan godt lide at linke op som virksomhed som os, fordi de færreste af dem har adgang til 40 markeder. De færreste af dem handler 24 timer i døgnet, som vi sidder og gør her i Aarhus. Og de færreste af dem har et setup, hvor man kan lave 20-30.000 handler på en dag via algoritmer. Så vi kan simpelthen optimere energien i hele Europa og få den grønne energi udnyttet bedst muligt. For at kunne gøre det, så bruger vi en enorm mængde af data. Det er prisdata, det er værdata, det er forbrugsdata, det er producentdata. Og det er et ganske enkelt et setup, som de fleste ikke har selv. For eksempel så håndterer vi rigtig mange vindfarme i hele Europa. Vi kalder vindmøllefarme. Vi håndterer blandt andet verdens største vindmøllefarm, der ligger ud fra UK's kyst, der hedder Dogger Bank. I dag der bliver vindmøller og solcelleanlæg, de bliver bygget uden statsstøtte. Og det betyder, at dem, der bygger de her anlæg, de er nødt til at sikre sig, at det er profitable investeringer, ellers så flytter man investeringerne andre steder hen. Og som jeg ytrede i mit eksempel her med Italien og Danmark, så er prisen på energi ekstremt afhængig af vejret. Og om temperaturen, hvad den er, og om vinden blæser, og om solen skinner. Og den afhængighed, den bliver kun større i fremtiden efterhånden, som vi får mere og mere fornybar energi. Så for at sikre et ordentligt afkast på deres investeringer, så har de brug for en partner, der ved nøjagtigt, hvor og hvornår man skal sælge deres strøm. Grøn strøm har den kæmpe store fordel på de frie markeder, at det er den billigste form for energi, der er. Grøn strøm er billigere end atomkraftværk, det er billigere end gas, det er billigere end kul. Så det betyder også, at når der er grøn energi, så er det den første, der bliver brugt. Det er den første, der bliver solgt. Det er simpelthen dikteret af markederne.
Men producenterne af grøn energi, de har stadigvæk brug for at samarbejde med en partner, der kan bringe energien ud til flest mulige markeder. Og de har brug for en partner, der kan omdanne store markeds- og værdata. Og de rækker ud som selskaber, som Danske Commodities. I 2019 var der et meget, meget stort selskab, der så det og fik øjnene op for Danske Commodities. Og i 2019 blev vi solgt til det norske energiselskab, der hedder Equinor. Jeg ved ikke, om I kender det, men det går under det tidligere navn Statoil. Og navnet siger lidt det hele, hvis man tager de to dele, der er navnet Statoil. Fordi Statoil og Equinor i dag er 51% ejet af den norske stat, og de producerer olie. Men ligesom resten af verden, så ved Equinor godt, at i 2050, der skal vi have udfaset alle fossile brændstoffer i verden. Og vi skal erstatte dem med grøn energi. Så mens de hver eneste time forsyner verden med olie og gas, så investerer de samtidig enorme summer i den grønne omstilling. De næste 5 år, der investerer Equinor 150 milliarder i vind, i sol og andre grønne teknologier. Og ligesom de investerer i grønne energier, skal have en god investering ud af det, så er de nødt til at have et partnerskab med folk, der kan få det her ud. Og der har de valgt Danske Commodities. Så jeg synes, det er meget sejt, at verdens største energiselskab har købt et aarhusiansk selskab til ligesom at få alt det grønne strøm, de investerer i de næste mange år, til at komme ud på markedet. Og hvorfor er det så vigtigt at få de store energiselskaber med på at investere i grøn energi? Det er simpelthen fordi, de har den nødvendige viden, de har kompetencerne, de har det logistiske setup, men ikke mindst, så har de kapitalen til at gøre en forskel. I kan prøve at forestille jer, hvad det kræver at bygge sådan en boreplatform her. Den vejer over 80.000 tons og over 300 meter høj. Det er en gigantisk operation. Og når man har et firma, der gennem flere årtier har bygget boreplatforme, så har man lige præcis den økonomiske styrke og det tekniske know-how til at bygge det her. Og det er Equinor, der har bygget verdens første flydende vindmøllepark, Hywind. Og fordelen ved flydende vindmølleparker, det er, at du kan placere dem langt, langt ude på vandet. De her vindmøller, de er 250 meter høje, og de står og flyder. Det betyder, at du kan få vindmølleparkerne så langt fra vandet, eller fra kysten, at vi for først ikke kan se den, så der kommer mindre klager, når de skal bygges. Men plus der er også meget, meget mere vind, når vi kommer ud så langt ud. Og det bringer mig lidt tilbage til de 2 billeder, jeg viste i begyndelsen. Fordi vi har brug for, at den unge generation skubber verdens ledere og store virksomheder i retning mod en grønnere fremtid. Og vi har brug for Greta Thunberg, der kræver forandringer af de mennesker, som har magten til at gøre en forskel. Og så har vi brug for de store energiselskaber, som har den nødvendige styrke, viden, til at gøre de unge menneskers idéer og visioner ind til fremtidig virkelighed. Og det er dem, der har de bedste forudsætninger for at gøre det. Så kunne jeg slutte hele min historie her. Vi har en generation af unge mennesker, der råber op, kræver forandring. Verden lytter til dem. Og faktisk går det meget hurtigere med at etablere vindmølleparker og solcelleanlæg, end nogen nogensinde havde forudset. Men jeg sagde også i begyndelsen, at det var lidt mere kompliceret end som så. For grøn er desværre ikke det nye sort. Ikke sådan, som det ser ud i dag. Fordi grøn energi kan ikke uden problemer erstatte konventionel energi, sådan som olie og gas. Fordi jeg sagde på et tidspunkt, at strøm ikke kan lagres i store mængder, at det skal bruges i samme øjeblik, som det bliver produceret. Der er jo desværre en gang imellem, at solen ikke skinner, og vinden ikke blæser. Med de konventionelle kraftværker
gasværker. Der kan du få en stabil produktion. Du kan lidt groft, du kan tænde for det, når du har brug for det, og så kan du slukke det, når det ikke er brug for det igen. Med sol og vind er det jo en anden historie. De producerer kun strøm, når vinden blæser, eller når solen skinner. Og den strøm, den kan ikke gemmes til en regnfuld dag, hvor der ikke er noget vind. Så hvad gør vi, når solen ikke skinner, og vinden ikke blæser? Som den teknologiske udvikling er i dag, er det desværre sådan, at vi har brug for gas. Lige nu er kraftværker, der kører på gas, den bedste løsning, for gas er det mindst forurenende fossile brændstof, vi har. Og også fordi, at gasfyret energi, der kan i modsætning til eksempel atomkraftværk, det kan tændes og slukkes lynhurtigt. Så derfor er gas det perfekte supplement til vind og sol. Set fra et europæisk synspunkt, har vi bare det lille problem, at næsten halvdelen af al vores gas, det kommer fra Rusland. Man kan sige, at vi har lagt alle vores æg i en kurv i Europa. Og da Rusland invaderede Ukraine, der steg gaspriserne på en dag med 30%. Og der var ikke nogen ændringer i forsyningen eller noget som helst. Det var simpelthen af frygt for fremtidige leveringer. Og når gasprisen stiger, så stiger strømprisen også. Og det siger en del om, hvor meget vi er afhængige af gas, at strømpriserne hænger sammen med gaspriserne. Jeg vil prøve lige at bruge nogle få minutter på at fortælle jer, hvad der skete her i vinteren 2021, hvor vi så nogle enorme stigninger i vores energipriser. Og for at forklare det, så skal vi faktisk tilbage til begyndelsen af 2021. Vi havde en lang vinter i 2021 i Europa. Den strakte sig helt ind i april måned. Samtidig fik vi ikke lige så meget gas fra Rusland, som vi havde regnet med. Så da vi nåede sommeren, var vores gaslager fuldstændig tomme. Vi havde ikke fået fyldt dem op. I september havde vi den laveste vindmåned i 13 år. Der blev ikke produceret noget vindenergi. Og så frygtede vi en kold vinter igen i Europa. Alt det betød, at vi så nogle ret vilde prisstigninger. Det her, det er gaspriserne. Vi startede i januar, hvor vi var midt om vinteren med at have en gaspris på 19 euro. Og den 21. december var gasprisen 182 euro. Det er en stigning, der er til at føle på. Hvis man så tager elpriserne, de startede også midt om vinteren, hvor de burde være dyrest, på 54 euro, steg hele året igennem og sluttede af på 428 euro. Og billedet viser det samme for certifikater. Så hvis det var noget, at 2021 viste os, så var det, at grøn energi simpelthen desværre ikke er det ny sort. Det er desværre ikke lige hele løsningen på vores problem. Vi har brug for stabil energi, der kan forsyne vores rejse mod en grøn fremtid. I de næste mange år, der vil vi desværre være afhængige af gas og andre energiformer. Så hvordan løser vi problemet imod klimaneutralitet og energiproduktion? For mig at se, er der 3 ting, vi skal gøre. Vi skal investere endnu mere i fornybar energi, i mere sol og mere vind. Men så skal vi til at investere rigtig meget i teknologiske løsninger for, hvordan vi lagrer energi. Og det er det her Power to X, vi snakker om. Og der er rigtig mange gang i Danmark og i hele verden på at løse det her problem. Det er både Power to X, der er både inden for ammoniak, brint, hydrogen, alle mulige ting. Vi har bare ikke en skalerbar billig løsning, sådan som det ser ud i dag. Så for at nå os mål omkring klimaneutralitet, så må vi på mange måder sige, at det er sådan et teknologisk væddemål, vi har gang i. Vi skal simpelthen hele tiden blive ved med at skubbe grænserne for, hvad den nye grønne teknologier kan. Og som jeg sagde i starten, der er løsninger på komplekse problemstillinger, fordi selvfølgelig skal vi nok lykkes med det her.
Fordi der var ingen af os, der havde forestillet os, at vi for 20 år siden havde lykkes, hvad vi har lykkes med i dag i forhold til vindmøller og sol. I Dansk Commodities, der er vi rigtig stolte af, at vi har en væsentlig rolle i den her energitransition. For det første så bringer vi grøn energi ud til markedet. Vi gør grønne investeringer profitable, men samtidig så investerer vi også rigtig, rigtig mange penge i systemer i, at vi kan servicere de her fremtidige teknologiske løsninger inden for Power to X. Det, så vi kan sikre endnu større investeringer i vindmøller og sol i fremtiden. Det var ordene for mig. Tak skal I have. Det var virkelig spændende og indlevende og vigtigt. Og Tina har en lille ting til dig. Du kan varme dig på vej hjem, måske. Ja. Og så vil jeg byde Martin Moser velkommen på scenen fra Nordea, regionsdirektør her i Midtjylland. Tak skal du have. Som sponsor jo for den her del af aftenen. Velkommen til, Martin. Tak skal du have. Tak. Jeg har glædet mig til at komme op på scenen, mest af alt, fordi jeg troede, der var lidt varmere heroppe end nede på stolerækkerne. Det kan jeg godt afsløre, det er det faktisk ikke. Jeg har fået 45 minutter, hvor jeg skal fortælle om solcellefinansiering. Nej, spøg til side. Jeg vil ganske kort runde dagen her af. Grunden til, at jeg går med i formiddags eller eftermiddags, var faktisk, at jeg havde møde med Anders fra Upton, som er en spændende oceansk virksomhed, ligesom jeres. Så jeg synes faktisk, vi har rigtig meget af den her grønne islet, specielt i den aarhuske del, hvor vi også har en kloster af de her type virksomheder, som er gode til at bære den grønne omstilling, og faktisk gøre det på en profitabel måde. Jeg kan jo starte med at sige, hvorfor er det her vigtigt for Nordea? Hvorfor skal Nordens største bank tale om bæredygtighed og tabe ind i den agenda? Jamen altså personligt har jeg en personlig agenda i det. Jeg har 3 små børn, som jeg egentlig også godt kunne tænke mig kunne se i Holland, for eksempel, når de bliver større og ikke gå i gummistøvler der. Så det fylder meget hos dem, og det fylder meget for mig, at de har en fremtid, som man kan give dem, som er god. Det betyder også rigtig meget for Nordea i forhold til vores kunder, fordi kunderne har en meget, meget tydelig agenda inden for bæredygtigheden, og den skal vi være med til at støtte op om, og være med til at facilitere. Upton er et godt eksempel. Og så kan man sige, den her bæredygtighedsrejse, vi er på, jamen, er vi villige til at tage kunder ind, som ikke vil tabe ind i den her bæredygtighedsagenda og være med til den her grønne omstilling? Og der er svaret faktisk nej. Altså, vi har ikke sorte kunder hos os, som man kalder det, som ikke har en plan for, hvordan man har tænkt sig at omstille til den grønne energi. Og det var lidt det spørgsmål, du havde med politikerne, og det her drive med at få gjort de her, hvad kan man sige, sorte virksomheder med stort CO2-udslip mere grønne i omstillingen. Og hvis man ikke har en plan for det, og man har lagt en klar strategi, jamen så ønsker vi faktisk ikke at have dem som kunder i Nordea. Så det er sådan ret håndgribeligt og ændret adfærd, kan man sige. Når vi kigger på om vi så selv er bæredygtige som virksomhed, jamen så er vi faktisk blandt de 100 mest bæredygtige virksomheder i verden. Vi har en vindmølleproducent, Vestas, der ligger som nummer 1. De har også nogle produkter, der giver dem lidt en konkurrencefordel lige i den sammenhæng. Men om Nordea så er bæredygtig nok, jamen det synes jeg ikke. Altså, vi har stadigvæk en lang rejse at være på, og jeg tror, ligesom vi andre også oplever det, jamen så er det her en dynamisk proces, hvor man hele tiden bliver klogere. Så det, der var rigtigt at gøre i går, er måske ikke rigtigt at gøre i morgen. Noget af det, vi eksempelvis har gjort, som vi også har lært af, det var, da vi byggede vores nye hovedkontor i København for en 5-6 år siden. Jamen, der havde vi regnvand i toiletterne. Det virkede som en rigtig god idé, indtil der kom tørke. Så var det knap så godt, men det fik vi så lavet. Så det er sådan en lille hverdagseksempel på, at man bliver klogere i den her omstillingsrejse her. En ting, som fungerede rigtig godt, det var, at vi havde nogle DTU-studerende, som spurgte, om de ikke måtte kigge på vores datacenter og se, om man kunne udnytte den varme og den energi, der bliver skabt der. Det ligger i Høje Taastrup. Og der fandt de faktisk en plan for, hvordan man kunne opvarme et helt boligkvarter med den varme, som vores server genererede. Og det fik vi eksekveret og etableret sammen med de her 2 DTU-studerende. Så det var også en lille håndgribelig ting på, hvordan man kan gøre det en lille smule bedre i hverdagen, også som virksomhed, uden at det nødvendigvis skaber en stor revolution. For jeg er også enig i, at
at den omstilling sker ikke bare overnight, men det er sådan en rejse, man er på sammen. Og når vi kigger på Nordeas ambitioner ind i det her, hvad får vi ud af det som bank at være med i det her? Jamen for det første har vi den her, hvad kan man sige, lidt, altså den her indstilling på, at vi godt vil vise samfundsansvar og gerne være en del af den her omstillingsagenda, fordi vi tror på den, og fordi det er godt for vores kunder, og det er også godt for vores medarbejdere. Så når vi skal tiltrække ny arbejdskraft, og det tror jeg mange af jer ved, at der er ret lav arbejdsløshed i øjeblikket, jamen så det her med at have et stærkt purpose i sin virksomhed, og sørge for, at man har et formål, som er lidt over det, bare at låne penge ud, har jeg nær sagt. Det er også noget, der skaber en stærk kultur, så det er også vigtigt for os, vi har den del med. Og vores ambition for frem til 2025 er at lave grønne udlån for 200 milliarder euro i Norden. Så det er sådan et pænt ambitiøst projekt. Og indtil videre er vi faktisk kommet godt for land, vil jeg sige. Det er blevet noget mere hverdags og forståeligt at tale grøn omstilling, end det var for bare 5 år siden. Så vi får helt klart et peak op på det her. Ja, nu tror jeg, at der er en fodboldkamp, der kæmper lidt med og temperaturen i lokalet, så jeg tror, jeg vil slutte lidt af med at sige tak for jer, der var her i dag, og vi er glade for at være sponsor på den her Greenlight uge, og vi håber, I får en rigtig god uge med en masse spændende aktiviteter. Jeg kan forstå, at der er faktisk mange på programmet. Kasper, min kollega, er over at undervise folkeskoler i morgen, så det tror jeg faktisk lige at snige mig ned og se, hvordan han klarer det, om han er lige så god bankdirektør, som han er skolelærer. Men ja. Tak fordi I mødte op her, og have en rigtig god uge. Tak for det, Martin. Dagen slutter lige om lidt. Jeg vil egentlig gerne kalde hele Greenlight-teamet herop. Ja, så bliver det mere tomt. Fordi vi er et ganske lille team, der har fået den uge her op at stå og fået engageret alle de her omstillere, som jo laver mere end 100 aktiviteter i den uge her, hvilket vi er glade for. Og som et helt team vil vi gerne sige Happy Greenlight. Vi håber, I kommer ud og bliver involveret og bliver inspireret i løbet af ugen. Tak for jeres deltagelse.